godt være, at det er mig. Jeg hedder Lisa Jørgensen og er medejer af Reborn OCR, som er et forhindringsløb, vi holder her på fængslet i Horsens. Vi har en 4 km rute og en 7 km rute, og så har vi familieløb om søndagen, som er for børn fra 6 år og op efter, så kan komme sammen med deres familier. Hvordan bliver man tilmeldt til sådan et løb? Jamen det gør man egentlig via sportstiming, hvis man har en profil derinde. Og har man ikke det, så kan man skrive til os inde på vores Facebook eller på vores Instagram eller på info@reborn.dk, og så kan vi hjælpe derfra. Det er jo ikke første gang, I har et arrangement her på fængslet. Det er det i hvert fald ikke, nej. Det er faktisk 8. år i træk, at vi er her på fængslet. Så vi er rigtig glade for at være her, og glade for at give løberne en rigtig god oplevelse. Sofie? Ja, Sofie. Du kan også sige. Tak. Der er til strips. Ja. Tak. Godt. Hvad siger I? I har nogle nøjere, der kommer til 16. Hvad siger du? 16.71. Kan du finde os andre lige nærheden? Ja, det er helt sikkert nemmest. Ja. 16.71, siger du? Ja, 16.07. Jeg har 06. 16.06. Har du en det er meningen til Lotte lige nærheden? Ja. At gennemføre. Hvor lang tur er det? 8 kilometer. Men der har du løbet mange gange før? Ja, ja, masser af gange. Men ikke på et fængsel? Jo, jeg har været her før. Ja, vi har en her. Indgøring. Ja. Hvad forventer indgøringen i dag? Ha' det sjovt, som vi plejer, når vi er ude at løbe. Det er det. Det er derfor, vi er her. Skal du også løbe 8 kilometer? Ja, skal også løbe 8 kilometer. I tre. Er I klar? Ja! Hvad siger I? Ja! Håber! Efter mig! Go! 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 Marinus, har du fået i startnummer? Yeah.
med armbånd alle sammen. Ja.